Hvad skal du nu? Hop herfra. Der er langt ned. Hvad er der? Tæt på 2,5-3 meter? Ja. Jamen, lad mig se dig lave et sygt spring. Det kommer op igen. Fedt. Hvad var det fra 1 til 10? 7 ud af 10. 7 ud af 10. Fedt. Sejt. Hvordan var det? 10 ud af 10. 10 ud af 10. Det synes jeg også. Sejt. Okay, der hopper du lige på 4 meter. Hvordan var det? Er det også 10 ud af 10? Det synes jeg også. Okay. Der var godt nok højt. 4 meter. 10 ud af 10. Ja. Det synes jeg også. Jeg håber, I kunne lide min video, og så husk at like og subscribe og skrive i kommentarerne, hvad jeg skal lave næste gang.